lavet den på kysten, vi har lavet den i Punentak-søen, og nu er det altså på en tid til, at vi skal lave den her på søen. Vi skal selvfølgelig have en head-to-head challenge, en lille battle mellem Anders og jeg. Og hvad skal vi fange? Vi skal fange gedder, og vi er ude i den smukke båd. Ja. Og det er jo sidste gang, jeg var ude og fiske gedder i den, det var jo da vi hentede den. Ja, det var i Sverige. I Sverige. Så det er fantastisk at komme ud i båden igen. Og, nu er det blevet ringet lidt mere op og fået elmotor på og så videre, så nu kan vi optimere fiskeriet lidt mere. Ja. Der er jo meget på spil i dag. Det er jo en stor dag i dag. Det er jo ikke for sjov, hver gang vi laver de her challenges. Så, altså, selvom det for det meste bare er æren, ikke? Så det er jo ikke bare æren, når det er dig og mig mellem. Altså. Det kan kun blive en god dag i dag. Så vi håber også, at jer, der sidder derude og følger med, vil nyde den her tur i hvert fald. Helt sikkert. Og så inden vi går videre her, så prøv lige at kommentere ned, hvem tror I vinder denne her? Og det er jo flest gedder. Lige meget størrelse. Ja, jamen det skal vi. Ja, det vil vi slet ikke helt snakke om. Skal vi ikke det? Lige meget størrelse eller noget? Ja. Flest gedder. Simpelthen mellem os to. Hele dagen mellem os to. Ja, det er sgu en. Så kommenter, hvem I tror, der vinder nede i kommentaren, og så lad os komme i gang. Jeps. Nå, jamen du har jo fundet tingene frem, Søren. Ja, det begynder jo at ligne noget så småt her. Altså jeg siger bare, sidste gang, der havde jeg noget fantastisk fiskeri på jerkbaits. Ja. Så jerkbait-kassen her, jeg tænker faktisk enten noget rød-sort, eller Anders. Den helt dyre. Den helt dyre fra sidst. Ja, jeg synes godt, jeg kan genkende den der i hvert fald. Fordi jeg ved, hvis jeg ikke tager den, så tager du den. Så den er reserveret til mor. Men altså sidste gang du var afsted, ja. Der var vejret noget mere gråt. Var det ikke det? Det var det faktisk. Det var faktisk regn helt gråt og overskyet, så det kan godt være, at den bliver for shiny i solen. Jamen, men jeg tænker, det... Nu kører du med den. Fedt. Hvad skal du have? Jeg ved det ikke. Men du starter med jerkbait. Ja. Altså, hvis jeg kender dig rigtigt, så er du jo en gummifyr. Jeg ved det sgu ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Men der er i hvert fald en plan, der er at skifte mellem mange avn i dag. Ja. Men jeg har altså også lige noget, jeg skal vise dig, fordi der er kommet nogle nyheder hernede. Prøv lige at åbne den her basse her. Den har en... Forestil mig, den har ikke så livlig gang i vandet. Nej, men det er med kroppen den er helt monoton, og så er det bare halen, der går og vrikker. Det har jeg i hvert fald også selv oplevet på nogle gedeture. En avn med den bevægelse, den kan være virkelig, virkelig effektiv. Ja. Men der er P-tonen dernede også. Den går en dybde på 2 meter eller sådan noget. Ja, eller hvad? Altså første spot, vi skal fiske over derhen, det er en meter til halvanden. Okay. Det er virkelig lavt. Altså de der, de går ikke særlig dybt overhovedet. Nej. Jeg har farvet dit valg lidt. Jeg prøver den her, så den her forelsker mig nu. Den der glider? Yep. Ja. Den har lidt mere aggressiv... Men det fede er også, hvordan du kan få den til sådan at køre, og så slå ud til siden, og så stå stille. Jeg har en bekendt, som fisker meget med glider i hvert fald. Og det er det her med, at du kan få de spinstop, du kan lave med den her, hvor den lige skyder ud til siden og står. Altså, det kan være uhyre effektivt. Så det, tænker jeg. Fedt. Cool. Så første valget, den her til mig, og glideren til dig. Fedt. Lad os komme ned på spotten, det ligger lige hernede bagved. Lad os gøre det. Nu er vi jo kommet hen på første plads, og Anders er allerede i gang med 20 start. Jeg ellers tænkte mig sådan på ren solidarisk vis at sige 3, 2, 1 kast, men nej. Så 3, 2, 1 kast. Vi skal fiske her i et lille område, sådan en lille vig her, hvor at fiskerne egentlig begynder at trække ind nu her. Vi er jo ved at nærme os sådan slutningen af februar, og der er meget grøde den alligevel. Ja, vi er ved at nærme os slutningen af februar. Det gør altså også, at gederne begynder at trække på det her lave vand. Så jeg er spændt på at se. Vandet det er rimelig uklart lige nu faktisk, kontra hvad det har været de sidste gange, jeg har været ude. Så om det har nogen betydning, det ved jeg ikke. Men så uklart er det heller ikke. Så hvis man bare lige kan lade være med at fange alt det snask her. Jeg vil gerne kunne få noget mere distance på, og jeg skifter simpelthen med det samme nu, fordi det er jo konkurrence. Så jeg vil helst ikke fiske med den her i længere tid end højst nødvendigt, når jeg allerede kan mærke nu, at det er ikke det, der fungerer lige bedst her i de her forhold. Jeg skal have noget mere vægt på. Jeg skal kunne dække noget mere vand. Og vandet, vi er kommet op til, det er også noget mere uklart, end lige regnet med. Så det er pangfarver, vi kører nu her. Måske en... Jeg kan egentlig godt lide den her Buster Swim fra Stræk Bro af. Hvad? Der er
fisk. Nej! Der er fisk. nej. Nej! Nej! Yes! Nej! Den sad så yderligt. Jeg kunne se det. Lad du mærke til, hvad jeg sagde 2 sekunder før. Ja. Nej. Det var også lille, Anders. Jamen, det er jo lige meget i dag. Ja. Men du skal jo også have en chance. Tak. Skal du bare lære at sætte krogen, jo. Ja. Hvad? Der var den. Nej, Anders. Yep. Er den god? Det er en... Nej, det er den ikke. Den skal bare... Den sidder lige så yderligt som den anden, jeg mister den lige lidt. Det er det ikke. Jeg håber, du mister den. Fuck. Nej, den sidder fast i båden, så. Så, det skal bare i. Kom. Ja! Okay. Første fisk. Så valgte... Det var god taktik, tror jeg, lige at få skiftet avn i hvert fald. Det... Ja, du kan ikke rigtig kaste med den anden. Nej, jeg kunne ikke kaste med den anden. Så nu ligger der en basse i nettet. Ikke den største, men det er jo heller ikke det, der går ud på det. Det er nemlig fuldstændig lige meget. Fantastisk start på dagen, må man sige. Det får sig ikke meget bedre i hvert fald. Og den får friheden her igen, skal I se. Og afsted er den. Nu har Anders jo fået den første fisk. Han har også mistet en fisk. Så det betyder jo helt sikkert, at der er nogle fisk i området her. Men nu mens han lige får gjort sine ting færdige og får viklet jerkbaiten ud af nettet og alt det der, så skal jeg altså lige have en fisk. Det kan simpelthen ikke passe, at Anders han skal... Ej, det er fair nok lige at lægge... Altså, det er jo fair nok, kan man sige, taktisk for mig, at Anders han lige kommer op og føler, at han har sejren. Fordi at når jeg så slår ham midt over lige om lidt og fanger rigtig mange gæder, så bliver han jo lidt trist, og så kan det godt være, at han giver op. Det tror jeg faktisk, det må have halvdelen af min taktik i hvert fald. At køre psykisk på Anders hele dagen. Begynder presset at kunne mærkes. Jeg synes godt, det kan mærkes helt ned i maven, faktisk. Men det er også derfor, jeg lige fandt kameraet, faktisk. Jeg kan se, at du skifter avn. Ja, fordi at... jeg ved ikke, om det er, fordi der er mindre vand i søen nu her, eller hvad fanden det er, men jeg synes bare, man går i bund hele tiden herinde. Eller om det simpelthen er fordi, at der bare er en masse snask, der er revet sig løs i alt det storm her. Så nu skifter jeg. Jeg tror ikke på jerkbait lige nu, selvom du godt nok har fået en på det. Jeg tror, vi skal over på noget gummi. Så det er godt, man har en masse gummi med. Og jeg kunne godt være fristet lidt til at tage noget krasfarve. Muligvis bare en god pigchat her, i sådan en rød. Og så simpelthen måske lige parre den med en lille ball. Fordi Savage Gear, de er nemlig kommet med deres Savage Gear Clip-On Balls. Sådan en klunkesæt. det er faktisk, altså no shit. Nu kan jeg lige prøve at tage nogle af de store balls her. Det er faktisk, altså no shit. Ja, det er balls. Det er et par balls. Så det er fedt. Det er fandme frisk lavet. Så jeg tænker altså lige at parre den med sådan en mellemstor ball. Bliver lige hægtet på her. Så en pigchat med et par balls, det håber jeg, det spiller. Det var sådan, jeg lige før var nødt til at stoppe. Jeg kunne ikke fisk. Nej. Der. Hvad? Der var fisk! Nej! Hold nu op! Der er sgu fisk, sådan! Jeg er sikker på, at jeg havde en følger der. Ja. Hvor sat han da? Det er altså nummer 2 givet i dag, og så I må se tidligere, så havde den bare inhaleret jerkbaiten. Altså den sad bare på tværs af munden. Den taget den helt i spinstop, men jeg har godt nok ikke regnet med, at det skulle lykkes med 2 geder inden for. Nej, jeg har lige skiftet væk fra jerkbait, altså. Så det er mega fedt, at fin fisk. det har kunnet lade sig gøre. Men lad os da bare få sat hende ud. Her kommer. Ups. Nå. Det er presset, det her, Anders. Jeg kan godt mærke, du... det er altså 3 kontakter, jeg har haft, så... Ja, jeg har mærket. Zero. Kan jeg godt mærke, at jeg er lidt presset. Anders, han har fået 2 fisk. Er det ikke 2? Det er 2 fisk. Jo, 2 fisk og mistet en fisk. Og jeg har mærket 0 og niks. Nu er jeg så skiftet over på den her røde pigchat her. Ja, virkelig. Altså, no shit, jeg har haft rigtig, rigtig fin fiskeri på de her pigchats her. Spørgsmålet er bare lige, om jeg skal have luret mig lidt ind på, hvilken farve de gerne vil have i dag.
Der var den. Anders! Den er lidt bedre. Den er bedre. Det var da sindssygt, mand. Og så ud mod det dybe. Yep. Det er da utroligt, Anders. Jeg ved ikke, hvad der sker. Altså, hvis du får den der op, ikke? Så er det nummer... Det er nummer 3. Og det var ud over det dybe simpelthen den her gang. Jeg tænkte... Hvorfor tænkte du skulle kaste derud, hva'? Der var måske en lille fugl, der sang om, at han fangede en del fisk derude tidligere. Men så overvejede jeg, er det et trick? Er det et trick? Prøver han at snyde mig? Så tager han det lave selv, men der var sgu lige... Den kom bare hammer hårdt. Ej, fin den der, mand. Sådan. Den er helt rolig. Lækkert. Det er presset, det her. Øj, den er... Den er faktisk fin. Ja, den er så. Den er tyk, mand. Det er faktisk rigtig fint fisk. Kan du løfte den, eller hvad? Der var den fandme. Sådan, mand. Det er en fin basse, det her. God fisk. Og 3-0. 3-0 simpelthen. Det... Jeg har intet at klage over i hvert fald. Lad os få den hurtigt ud igen. Ja. Status er altså, at jeg har nappet 3 gedder, og at alt sammen det skete inden for en halv times fiskeri cirka. Så jeg kan jo ikke få en bedre start på den her tur i hvert fald. Men vi er kommet til den nye stræk. Vinden blæser helt vildt stadigvæk, som I nok kan høre lidt i mikrofonen. Men vi giver det et skud hernede af og ser, hvad der gemmer sig. Ja, tak, Anders! Ja! Endelig! Så er du kastet! Nej, hvor godt, mand! Er du sindssyg? Jeg er så glad. Du forstår det slet ikke. Jeg har en idé om, hvor glad du er. Jeg er rigtig glad, og jeg er ligeglad med, at det ikke er en stor en, for det tæller slet ikke. Eller jo, det tæller, men det tæller ikke, at den ikke er kæmpe. Nej, den er fin. Sådan, Søren. Jesus Christ, mand. Hæft, den har inhaleret den. Han bare snakket den. Den har bare slipt. Whoop. Smukt, mand. Sådan. Dejlig. Og der er ilder på. Dejlig fisk. Rigtig fin fisk. Den har virkelig bare... Altså, den vil have den i hvert fald. Den har godt nok bare inhaleret den fuldstændig. Ja, Anders. Ja. Så er det 3-1. Jeg må erkende, konkurrencen, den er langt fra slut i hvert fald. Lige præcis. Fin fisk. Helt under træerne. Det var virkelig tæt på. Super fedt take, altså. Det, ja, fuldstændig. Det spillede bare. Up til. Ej, så er jeg også gedefingre. Så er du en glad mand. En gedenokles. Mad indenbord, så man kan godt mærke, at energien begynder at komme en lille smule op igen. Fordi at klokken den er ved at være rimelig mange, og der skal ske noget drastisk nu, hvis jeg skal komme op og indtage min førerposition i denne her konkurrence. Så derfor så har jeg jo fundet min gode kammerat fluestangen frem, fordi jeg tror simpelthen, at med de her svære geder, vi har haft i dag, så er det altså en lille flue, der skal til. Sidst jeg var ude, der fiskede med sådan en grønlig flue her, og det tror jeg egentlig også, jeg kommer til nu her. Hvis jeg skulle gøre noget andet, så er det over i noget lidt mere pangfarve, der måske er lidt nemmere at se nede i vandet. Det gør jeg faktisk, kan jeg mærke på det hele. Så den grønne flue, den kommer altså lige væk nu her. Og så skal vi ud og kæmpe i den hårde blæst med den her flue her. Og så må det ikke, at det er det, der skal til. Lige ned og kysse over bunden her, hvor gederne de står. Og så bare lige en 3-4 fisk til mig, så jeg lige kan vippe Anders af pinden. Mens at Søren nu her skal til at piske rundt med sin lille flue og tror, han har en chance for at vinde over mig, så holder jeg fast i en guldfisk her, jeg har fundet frem nede fra boksen af.
Lime Through Rose fra Savage Gear af. Og med det her mørke vand, vi har, og de her bangfarver, så tror jeg altså ikke, at det er helt ved siden af i hvert fald. Det er faktisk min favorit gedeavn. Så jeg tror uhyggeligt meget på den her, og sætter kæmpe stor pris på den føring, jeg har indtil videre, fordi det er bare svært fiskeri. Så nu fortsætter vi her i området, ser om det skal give en fisk nu her efter frokostpausen. Vi har fået fornyet energi i hvert fald, og glæder os rigtig meget til at få brændt de sidste par timer af herude i vandet. Ja. Der, mand! Hvad? Ja! Fisk! Yep, så! Det... Er det dødstødet, vi er inde i lige nu? Der var sat med fisk, Søren. Oj. Så var der altså en fisk på jerkbaiten. Og det er jo ikke hvilken som helst jerkbait. Det var altså også den, jeg fik fiskene på i morges. Kæft, du flotter dig, mand. Her står jeg og kæmper med vind og alt muligt med fluestangen. Ja. Og så kommer du med sådan en ulækker jerkbait. Det... Kan du så få stille den smørbrems? Den kommer. Ej, den er tyk, mand. Prøv lige at se. Så. Du skal nok passe med, den ryger af. Ej, det gør den ikke. Yep. Nej. Yep. Der var den sgu. Sådan. Det lykkes. Nummer 4. Nummer 4 i dag. Versus 1. Det har kørt ud over al forventning. Hold nu op. Jeg begyndte godt nok lige at tvivle lidt på det her sidst. Ja, altså jeg tvivler på, at vi overhovedet vil fange en fisk med i dag. Så men det der lykkes, der ligger der en gede i nettet, ja, som vi skal have taget et lille kig på. Der er bare fisk nummer 4 i konkurrencen i dag. Det kæft mand, det kører. Det er så flot, den her. Prøv at se, hvor tyk den er. Mega flin fisk. Fjerde fisk i dag. Altså jeg ved ikke lige, hvad der sker. Det er som om, at stedet herude, det gerne lige vil være lidt god ved mig i dag. Sidste gang, jeg var her sammen med Søren, der var det godt nok mig, der fik røvfuld. Det var kun til aller sidst, at jeg formåede at fange en fin fisk. Ellers var det Søren, der bare hamrede løs hele vejen igennem dagen. Så 4 fisk alligevel, det havde jeg godt nok ikke lige regnet med, da jeg slog op i morges, at det skulle lykkes så godt, som det har gjort. Ja. Mener du det? Fandme ja, Anders. Nej, hvor er det godt, Søren. Ja tak, hvor er den bare mini, men den er der. Endelig, mand, på fluen. Sådan. Det var, så Søren, det var lige det, vi snakkede om. Men okay, det er ikke verdens Den er heller største. ikke stor, men som vi snakkede om, så tæller størrelsen altså ikke i dag. Det begynder at ligne en rigtig fin afslutning på dagen. Vi har da fundet nogle fisk i hvert fald, som gerne vil tage noget føde til sig. Og så driller den. Jeg er ikke for mine fede pølser derinde. En bitte en. Og så på fluen. Altså, så står det der. Altså, jeg har kun 2 op til dig, Anders. Ja. Der kan ske ting og sager endnu. Der kan ske rigtig mange ting og sager. Jeg havde synes ikke regnet med, at du ville fange en til. Jeg havde ikke regnet med, at vi fange mere på turen. Jeg var sådan. Du havde bare givet den op. Hvis vi fik én fisk, ikke også, så er det bare mega nice. Ja, enig. Men Øj. nu sker der måske ting og sager. Ja, altså jeg kan godt nå at få 2 mere bare på en halv time. Fuck. Just saying. Jamen, jeg må lige kameraet frem, og så må vi sgu i gang igen. Kom ud af de 7 her. Ja. Nu har jeg jo fået en fisk, som i lige nu, så det betyder, at jeg kun er 2 fisk bagefter, Anders. Og altså, jeg må indrømme, det er nok ikke lige fluefiskeriet, der er mest effektivt i det her vejr her. Jeg kan fandme næsten ikke styre motoren her nu. Kraftede mig også fluelinen indeni, tror jeg. Der var den. Jo, der er så. Ja, der er fisk nu. Ja, det er fint fisk, Søren. Altså, jeg har kun lige pakket det sammen. Og den er fin. Jamen, den er mega fin, den der. Må lige se, hvordan den bare hen og leder. Øj, den får vi altså lige net på her. Ja, det tænker jeg. Altså, det er det vigtigste. Så er den også fint træt nu i hvert fald.
Sådan der. Oh. Nej. Fuck, den er tyk. Nej, den er fin, Søren. Ui. Nej. Prøv lige at se det der. Den er sindssyg, den der fisk. Skal vi lige have mål på den? Ja, lad os se. Bare lige for sjov, så fin vådt det der. Prøv at se, hvor tyk den er. Det er jo det, der gør det hele, den er. Jeg tror faktisk, den var lidt større, vil jeg sige, Anders. Den er 92. Ja, på en lille finde der, 92. Ja, men prøv at se, hvor bred den er. Helt seriøst. Ja. Den fylder jo hele målbunden her. Det er fedt. Men lad os lige prøve at se her. Altså, det er jo sådan, at de skal se ud i hvert fald. Kanon fisk og få her det er på sindssygt. eftermiddagen. Nu er jeg vist lidt bagefter. Ja, lad os lige få den ned i nettet her. Du får lige holdt den under her. Støttet den. Prøv lige at se, Den er klar. Elegant. Gud, mand. 5-2. Hvor bliver den der dag bare vildere lige pludselig. Altså, jeg kan godt bare tænke mig en fisk, der er over 60 nu. Det er bare knudt på. Ej, det skal nok lykkes. Ej, hvor er det vildt, der er sat. Jeg må nok erkende, at dagen i dag, den har ikke gået helt præcist, som jeg tænkte, da jeg sagde til Anders, hey, skal vi ikke lave en konkurrence? Det bliver mega fedt. Jeg vinder. Det er umuligt skidt. Jeg vandt i en Predator-konkurrence. Min første sejr nogensinde. Så det kunne ikke komme på en bedre dag, at jeg lige pludselig skulle fange 5 geder, mens vi havde en konkurrence. Vi kan lige så godt bare være ude og lave en almindelig film. Ja, og altså, jeg var så sikker på at vinde den her, for jeg har været herude for nogle dage siden, eller en uge siden, hvor jeg bare havde sindssygt fiskeri. Jeg fiskede de samme pladser med det samme. Jeg fangede ikke en skid. Nej. Så nogle gange så er det bare fiskeren, at det hele afhænger af. Det fik vi så set i dag. Det var bare sådan, der. Hold kæft, mand. Ja, men næste gang skal det være, at vi skal ud og lave en havød-challenge, hvor vi ser, hvem der fanger flest. Det skal vi nu må helt vi sikkert. se, og ellers så må jeg tage revanche en anden dag, hvor jeg forhåbentlig også fanger lidt flere Det var fisk. dig, der gav en gas herude sidst vi var, så det er fortjent, du får en sejr. Det er okay, Anders. Det er jeg glad for. Vi er i hvert fald super glade for, at I gad at se med i denne her video her. Og alt det, vi har fisket med i dag, det har vi linket ned i beskrivelsen, så kan I hoppe ind på vores webshop, støtte os til at lave endnu flere fiskevideoer, og så håber vi, at du vil abonnere her til kanalen, og så ser vi dig forhåbentlig i en anden video. Det er bare ikke.